Hej med dig, mit navn er Niklas, og tusind tak, fordi du har trykket ind på den her video. Vi er netop trådt ind i år 2020, hvilket betyder, at jeg nu har været på YouTube sådan on and off i 4 år. Ja. Jeg startede den her kanal op i 2016, og allerede fra april måned samme år, der begyndte altså bare at gå super stærkt med visninger og med subscribers og med det hele, og jeg indså, hvor glad jeg var for at lave videoer, og hvor meget jeg elskede alt det her, og ligesom... ikke mindst lige så vigtigt, hvor motiveret jeg var. Så motiveret, at jeg faktisk uploadede, ja, tro det eller lad være, regelmæssigt. Jeg var pisseglad og pissestolt over alle de videoer, jeg lagde op, og det gjorde mig virkelig høj at se den respons, jeg fik, det positive feedback, og alle de søde beskeder, jeg fik, og hvordan det hele bare voksede. Og jeg uploadede, og jeg uploadede, og jeg uploadede, lige ind til sidste del af 2017, hvor min hjerne lige pludselig gjorde sådan her. Jeg gik en periode i møde, hvor det var, at jeg konstant tænkte over mit indhold på YouTube, om det så var alt det indhold, jeg havde lavet, eller det indhold, som jeg måske skulle til at lave, så var jeg totalt splittet. For på den ene side, så var jeg som sagt pisseglad og pissestolt over alt det, jeg havde lavet og produceret, men på den anden side, så var jeg meget i tvivl om jeg nu inderst inden var så stolt igen. Og her der tænker jeg ikke visningsmæssigt, jeg tænker ikke følgemæssigt, jeg tænker indholdsmæssigt. Det slog mig, at en stor del af mit indhold var... var typiske YouTube-videoer, Q&A's, deres, slik-videoer, Når jeg tænker tilbage på det nu, så tror jeg lidt, at mit problem med alt det her, det var, at jeg så mig blind på alle de her lette videoer, jeg havde lavet, i stedet for at tænke på, om du har da også lavet den her sketch, og den her sketch, som måske faktisk er rimelig original, men det var som om, at det eneste, jeg fokuserede på, det var de her lette videoer. Så jeg blev ved med at køre på mig selv, og køre på mig selv, og mine tanker, de smadrede mig totalt. Og ja, jeg holdt en pause fra YouTube i en måneds tid, altså fordi jeg regelmæssigt uploads. Lige indtil oktober 2017, hvor jeg lagde en video op, hvor jeg ligesom fortalte, hvordan det var, jeg havde det. Hvordan jeg følte, at jeg ikke var original nok, at jeg ikke følte, at jeg viste nok af, hvad jeg kunne og hvem jeg var. Jeg fortalte, hvordan at jeg ikke kunne holde ud at lave det samme content som alle andre. Og hele den her udmelding og videoen generelt byggede jo sådan set på et grundprincip, der hedder jeg kan så meget mere end bare de der nemme videoer, som alle de andre laver. Hvilket jo er en totalt arrogant måde at se tingene på, for jeg ved udmærket godt, hvor hårdt at rigtig mange danske YouTubere arbejder på deres videoer, og hvor tit de uploader, og hvor tit de skal finde på nye idéer og sådan noget. For uanset hvor nemt det her YouTube ser ud, så er det faktisk et pisse hårdt arbejde. Det her med, at man konstant skal være på, du skal lægge noget op hele tiden for at være relevant osv., og det er... for at sige det pænt, fucker hårdt. Men det tænkte jeg ikke på på det her tidspunkt. Det eneste jeg tænkte på, det var, at jeg skulle fandme ikke lave YouTube-videoer. Jeg skulle lave underholdning. Jeg skulle ikke være YouTuber. Jeg skulle være videokreatør. For jeg forbandt lidt det her med at være YouTuber som værende noget negativt og noget talentløst. Og det værste er, at det gør jeg stadigvæk. Og det er primært derfor, at jeg har været så svingende i regelmæssige uploads siden 2017. Simpelthen fordi, at jeg er blevet i tvivl konstance over mit indhold. Så det har I den. Jeg har holdt så mange pauser for YouTube, fordi at jeg forbinder det med noget talentløst og noget alt for let. Men vi hører noget sjovt. Jeg har ikke en fucking skid at have det i, og jeg tager fucking fejl. Og nu skal jeg fortælle jer hvorfor. Punkt nummer 1. Talent kan ikke nødvendigvis måles på det, du producerer som kunstner, som jeg vil argumentere for, en YouTuber er. Talent er ligesom et ord, som vi mennesker sjovt nok har fundet på for at sætte ting i kasser. Men det beskriver ligesom den her magi, der kan være ved en person, og det, som han eller hun laver. Talent er et monster udefinerbart begreb, men alligevel så ved vi alle sammen godt, hvem der har det, og hvem der ikke har det. Og allervigtigst, hvornår de har det. Så at sige, at man er talentløs, fordi at man sidder og svarer på spørgsmål i en video, det er muligvis rigtigt, men det er helt sikkert også muligvis forkert. Det hele afhænger af, hvem der gør det, og ikke mindst, hvordan det bliver gjort. Punkt 2. Talent kan rende os i røven, når bare vi føler os underholdt. Og det jeg ligesom mener med det er, at når vi går på YouTube, så gør vi det ikke for at få sådan en, aha, han er godt nok talentfuld, eller hende der, wow, hun har talent-agtig oplevelse. Det betyder ikke, at det ikke sker. Det sker hele tiden. YouTube er proppet med talent. Men grunden til, at vi som regel går på YouTube, eller går til koncerter, eller ser tv, eller går i biografen, det er for at blive underholdt. Og det er så her, at jeg vil argumentere for, at hvis du kan underholde et andet menneske, så har du talent for det. Og lige præcis derfor, så synes jeg, at talent det er sådan et begreb, som vi burde skrotte lige for nu. For punkt 3. Underholdning er underholdning. For det er fint nok, at jeg sidder her og spiller hellig og pointerer, hvor lort content på YouTube er, når jeg selv sidder og ser det dagligt. Og ser jeg det ikke på YouTube, så ser jeg det i fjerneren, for det er principielt det samme, der bliver vist. Lad mig sætte det sådan her op. Underholdende mennesker, der skal klare udfordringer. På tv, stormestre.
på YouTube Challenges. Underholdende mennesker, der reagerer på sjove videoer. På TV, klipfiskerne. På YouTube, reaktionsvideoer. Underholdende mennesker, der laver, spiser og vurderer mad. På TV, Masterchef, Den Store Bagedyst osv. osv. På YouTube, madvideoer, slikvideoer osv. osv. Vi får et indblik i underholdende menneskers liv. På TV, reality, dokumentarer, på YouTube, vlogs, snakkevideoer osv. Og sådan kan man ligesom blive ved hele dagen, men jeg tænker, I har fanget pointen nu. For principielt så er det præcis det samme, og det virker nemt. Men hvorfor virker det? Og det er her, at vi skal bide mærke i, hvor mange gange jeg sagde underholdende mennesker lige før. For vi mennesker har det med at synes, at andre mennesker er pishamrende, interessante og mega underholdende. Det er på en eller anden måde fedt for os, når vi får lov til at se andres opture og nedture og hverdag generelt, eller måske hvis de skal løse opgaver eller lignende. For på en eller anden måde, så kan vi kan relatere til det, og det er sindssygt vigtigt for os mennesker at kunne relatere. For det er sindssygt vigtigt for os mennesker at kunne relatere til andre mennesker. Vi er som besat af hinanden, og det er et faktum, som jeg må se i øjnene, at jeg nok har overset rimelig meget de sidste 2 år. Jeg viser lige et lille klip fra den video, jeg snakkede om før, og så vil jeg sige noget ud fra det. Jeg startede på YouTube her sidste år, og jeg var ligesom klar til at underholde og udfolde mig kreativt. Jeg var klar til at vise andre mennesker, hvad det var jeg kunne, og hvad det var jeg ligesom stod for, og hvem jeg var. Hvad jeg stod for, og hvem jeg var. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg har vist jer derude, hvad jeg står for, og ikke mindst, hvem jeg er endnu. Grunden til, at jeg synes, at YouTube var så pishamrende skægt til at starte med i starten af min karriere, det var fordi, at jeg ikke tænkte over alt det her. Jeg tænkte ikke konstant over alting, og hvordan jeg gør alting, og hvorfor jeg gør alting, og så videre og så videre. Jeg fik en idé, som jeg selv synes var fed. Jeg skrev noget mere til ideen, og så filmede jeg ligesom en video ud fra det, og hyggede mig med det, og allervigtigst, jeg var mig hele vejen igennem. Jeg prøvede ikke at være noget andet, jeg prøvede ikke at være noget specielt. Jeg var bare en glad dreng, der havde det skideskægt med, hvad det var, han lavede. Og når jeg kigger tilbage på videoerne fra dengang, så kan jeg virkelig tydeligt se, hvor skideskægt jeg havde det, da jeg lavede det. Jeg synes, det skinner så tydeligt igennem, hvor sjovt jeg havde det, og det er måske lidt af grunden til, at der er mange, der er stoppet med at se mine videoer, lige bortset fra, at YouTube også har fundet mig for hårdt ud af, ikke? Men jeg tror, at det har en stor del at gøre med, at man måske kunne mærke mig lidt mere dengang-agtigt. At nu skal det jo hele være så fint, at det skal være redigeret, og det skal være perfekt. Og hvis jeg siger noget forkert der, så skal jeg lige tage den om, fordi ellers så så er det ikke godt nok. Og så bliver det så tror jeg, det bliver lidt kunstigt det hele, i stedet for, at det bare er mig, der sidder og snakker og deler mit liv. Og lave sjove ting ud fra det. Jeg tror på en eller anden måde, at jeg siden 2017 har fået lukket mig ind i en eller anden form for boble, hvor jeg ligesom skjuler mig for jer, mine følgere, for hvorfor skulle mit liv være interessant? Hvorfor skulle jeg være interessant? Og det er der, at der er rigtig mange af jer derude, der har mindt mig om, hvor utaknemmeligt det på en eller anden måde er, hvis man kan sige det. For når man vælger at følge en person, så følger man ikke kun personen på grund af det indhold, personen laver, men man følger også personen på grund af netop det. Personen. Og den pointe ved alt det her YouTube har jeg totalt misset. Sidste gang, at I derude, I så mig, Niklas, i en YouTube-video her på YouTube, var i den video fra 2017. Og det mener jeg fuldt ud. Og ja, det er mine meninger, der er skændt igennem videoerne. Men det har på en eller anden måde føltes som om, at det var en anden, der kom med dem. Hvis det giver mening. Og forstå mig nu ret, for det skal lige siges, at jeg selvfølgelig er pisse motherfucking stolt for alle de videoer, jeg har lagt op siden 2017 også. Det skal bare lige siges, det er ikke sådan, at jeg sidder og tænker, hvad er det, jeg har gjort de sidste 2 år af mit liv? Jeg er virkelig glad for de videoer, jeg har lagt op, og jeg er stolt over, hvor meget jeg har udviklet mig. Det er helt sikkert. Så budskabet med den her video er vel et eller andet sted bare, at det er en reel besked fra mig, som på en eller anden måde siger undskyld, fordi at jeg forsvandt i det hele. Men samtidig så også en besked, der siger, jeg er pisse glad og pisse lettet over, at jeg endelig har fattet noget, for uanset hvor mærkeligt det lyder, og hvor svært det er at sætte sig ind i, så har jeg virkelig været på skideren, og virkelig været i tvivl om alt, når det kommer til YouTube. Og det er absolut alt, og derfor så har der været så mange pauser. Så jeg tænkte, at her i anledningen af det nye år 2020, at så vil jeg annoncere, at jeg her i år, vi prøver at være langt mere personlige her på min YouTube-kanal. Jeg vil uploade langt mere og åbne langt mere op ind til mit liv, ind til min hverdag, ind til mig her på kanalen. Det kommer dog stadigvæk ikke af principmæssige årsager til at være igennem slikvideoer,
Men derimod kan det godt være, at der sniger sig en Q&A ind. Det kan godt være, at der sniger sig nogle livestreams ind. Det kan godt være, at der sniger sig nogle vlogs ind. Jeg skal nok prøve så godt jeg kan at gøre den her kanal mere til mit eget. Og droppe noget af det der kunstige shit, som jeg lidt tror, at jeg har kørt med de sidste 2 år. Jeg holder selvfølgelig stadigvæk fast i mit grundprincip, som hedder, at jeg gerne vil lave originalt indhold. Men det betyder på ingen måde, at vi ikke kan hygge os samtidig, lære hinanden at kende, og så få et super godt fællesskab op at stå igen her på kanalen. Jeg er så inderligt taknemmelig for alle jer, der stadigvæk følger med, på trods. Alle jer, der stadigvæk skriver søde beskeder, skriver feedback osv. Det er ikke noget, jeg havde regnet med, ville betyde så meget, det der, den der kontakt, man ligesom har med følgerne. Og det tror jeg også, at noget af det, der er rigtig unikt ved YouTube, og også noget af det, jeg savner, at have endnu mere af, nemlig den her interaktion med jer følgere. Og det er trods alt jeres skyld, at det lige er 1000 gange federe at lave det her. De sidste 4 år har været mit livs rejse. Nu bliver det meget fint det her. Men det har virkelig været spændende, lærerigt, enormt givende at lave det her YouTube. Og som sagt, en rejse. Jeg føler først lige, at jeg har sat mig ind i flyveren nærmest. Vi er ikke engang nået til bare den første destination endnu. Vi sidder stadig i flyveren lige sted på. Vi har været nødt til at nødlande et par gange, men jeg er ret sikker på, at de her nødlandinger, de har været nødvendige for, at jeg i dag kan føle, at jeg kan sætte mig op i flyveren igen, og så flyve videre som mig, sammen med jer. Så tak, fordi at I kiggede med i den her video, på trods af, at den blev lidt lang. Jeg havde lige brug for at snakke lidt. Ja, jeg håber, I alle sammen får det helt igennem fantastisk indtil næste gang, næste video, der kommer meget snart, det lover jeg. Mys med mysli på.